Goddag og velkommen til nyhederne. I dag har vi flere klimatip, aktiviteter og nyheder til jer derude. Til sidst i programmet har vi også en debat med 4 lande og en ekspert i vedvarende energi. Vi starter med en meget oprivende video, som vi lige har modtaget fra De Sorte Shaker. Hallo, fortæl til kameraet, hvem du er. Mit navn er Ernesto. Jeg er chefforhandler for Bolivia. Jeg har fået den her erklæring, jeg skal læse op. Vi, De Sorte Shaker, DSS, forlanger, at klimaaftalen rives i stykker og mødet ophæves. Derudover skal Bolivia og Brasilien indgå en traktat på, at de vil købe olie af det internationale oliefirma OIL. Herover skal begge lande skrotte deres planer om bæredygtig udvikling. Hvis I vil se jeres chefforhandler igen, opfyldes disse krav. Hold da op, situationen er godt nok tilspidset nu. Vi har inviteret en diplomat fra Danmark for at diskutere denne situation. Velkommen til dig, Line. Du har også lige set denne video fra De Sorte Shaker for første gang. Hvad har du at sige til det? Jo, mange tak, Julie. Og det er vi selvfølgelig rigtig, rigtig kede af. Jeg er meget chokeret over, hvad der er sket, og vi håber ikke, at det på nogen måde vil påvirke forhandlingerne. For vi forhandler ikke med terrorister, så vi tager stærkt afstand fra den handling, og vi håber ikke, det kommer til at ske noget yderligere med situationen. Nej, det kan jeg godt forstå. Tak fordi du kom, Line. Her bringer vi nu et interview med OIL. Ja, goddag. Med mig her i dag har jeg ekspertgruppen Oil Industry Lobby. Og Oil Industry Lobby, det er så jer. Hvad er jeres interesser i den her konference? Vi er dem, der prøver at formidle budskabet om, at olie faktisk har været rigtig godt for vores verden. Og, Men hvad vil I så sige til den globale opvarmning? Altså, vi har belæg og dokumentation for, at den globale opvarmning, det skyldes solpletter. Og på graferne, der ser vi, at den stigende aktivitet i solen, det skyldes den globale opvarmning. Oil Industries mener altså ikke, at klimaforandringerne er menneskeskabte. Vi har sendt en reporter ud for at høre Greenairs kommentar til denne udmelding. I solens aktivitet. Derfor kan det ikke være grunden til global opvarmning. Den største faktor, det er menneskers udslip af CO2. Ja, og også vores CO2-koncentration. Den har aldrig været så høj, som den er nu. Kan solen have nogen indflydelse på de temperaturstigninger, der har været de seneste par år? Nej. Vi mener kun, at den er menneskeskabt. Og så kan man så henvise til Bjørn Lomborg for eksempel, som en af de mange forskere, hvor han også udtaler, at det er menneskeskabt. Og nu til endnu et klimatip. Husk, at ude af øje er ikke ude af sind. Husk nu at genbruge dit affald. Okay. Og nu til problemer i Kenya, hvor den tidligere præsident lige er blevet afsat på grund af utilfredshed. Vi har lavet et interview med den nye præsident for at høre om Kenyas nye politik. Vores interesse i denne konference er vedrørende, at vi får sikret, at vores samfund udvikler sig. Vi har store problemer med dødeligheden, og vi har utroligt lidt CO2-udslip. Derfor vil vi satse på at kunne bruge vores lave CO2-udslip til at kunne få mulighed fra andre lande, altså midler til at kunne udvikle samfundet i form af enten bæredygtig energi eller olie. Brasilien har danset samba, og vi har her på nyhederne været ude at dække denne smukke dans, der symboliserer det brasilianske folk. Brasilien. Samba, sol og livsglæde. Sydamerikanerne har i denne omgang bragt deres livlige rytmer ud til de seriøse planlæggere af klimaaftalen. Caféen var i et øjeblik fyldt med latinamerikansk sjæl og passion.
Vi skal selvfølgelig også have et kig på nogle af alle de klimaaktiviteter, der foregår her under klimakonferencen. Der er mange måder at gøre opmærksom på den truende verdenssituation. En af dem er at gøre det igennem musik. Det er jo alt muligt forskelligt, og så har vi også skrevet vores eget nummer, som vi er gået i gang med at øve. Så det er sådan alt muligt forskelligt. Tror jeg, at den her sang vil have effekt på den endelige beslutning til klimakonferencen? Altså, det er jo svært at sige, men vi håber da, at det vil give både befolkningen og politikerne fra de forskellige lande noget at tænke over. Vi vil gerne have, at det åbner folks øjne på en eller anden måde, og sådan ligesom få dem til at tænke, vi bliver da vist lige nødt til at gøre noget her. Jeg står her med Kalle og Julie fra Klimateater. Vi laver det fedeste teater på hele jorden. Det giver folk ikke et indblik i det. Det giver folk en lyst til at gøre noget. Jeg kan røbe, at det har noget at gøre med de 4 elementer i hvert fald. Og mange farver. Man kan lave noget så fedt om klima, så kan man sgu også godt lige tage sig sammen. Det må man sige. Det er sørme rent talent. Jeg slutter af herfra med endnu et klimatip, og derefter så viser vi den meget spændende debat, hvor USA blandt andet stilles til ansvar for deres store medvirken i klimaforandringerne. Og husk nu at spare på varmen. Okay.